Hvad er nu det her? Nå, det er det der X-Force der. Ah. What? Det er virkelig dårlig kvalitet også. Hvorfor er det det? Altså, det er virkelig dårlig kvalitet der. Nå, spændende. Deadpool på sin scooter. Og så er der tre skins. Den der pickaxen ser okay fed ud, men det er noget med, at det er sådan noget med, at den ser lidt akavet, når man har den i hånden. Det er virkelig mærkeligt. Men, så er hele Deadpool-shoppen simpelthen tilbage, og så er tre skins. Jeg tænker, man kan lige se dem her måske. Man kan få dem alle sammen, okay, de koster 1500 stykket, men man kan få dem alle sammen for tre. For det, hun er okay fed, hende der, synes jeg. Hende der, hun er også okay fed. Ham her er den sådan lidt... Han er en bred dreng i hvert fald. Men altså, så kan jeg lige købe pakken. Hvis jeg tænker, at jeg køber den der og den der alligevel, det er 6, det er 3000 alligevel, så kan jeg lige få den med gratis. Helt en kaffe, han rocker, hva'? Ja, ja. Purchase bundle. Ja. Men hvad? okay. Fair nok. Skal se, og så kommer der nyt her egentlig, fordi det er vel torsdag, der plejer at være noget herinde i Deadpool, så. Han er under... Okay, det går, du skal... Han sidder med en dykkermaske på. Okay, what the fuck. Okay, hvad er der her? Find Deadpool shorts. Okay. Hvor kunne de kunne godt være inde i Midas egentlig, for nu har han jo lige blevet unlocket. Er der nogle shorts inde med dig, Midas? Ja, de ligger sgu lige der. Lige på stolen der, ja. Salute Deadpool's pants. What? Det finder jeg lige ud af, hvad fanden der mener, for det forstår jeg ikke. Og det er lige der. Okay, ja. Jeg er ikke alene, kan jeg se. Salute. Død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 
Har du så skiftet style? Nej, det har du ikke. Okay. Nå. Yes, yes. Puha. X-Force Deadpool. Den ser faktisk okay nice ud, synes jeg. Jamen, vi har en masse nye ting nu. Så det må jeg da lige få lavet nogle styles, eller kompos til. Man kan jo lave de her presets nu. Jeg tænker, der må jeg få lavet nogle stykker der. Og så ja, vi må se lidt på det. En anden ting, inden vi går i gang med den her video. Hvad er en af jer med navn Benjamin Vejle, tror jeg. Nu siger det bare, som jeg tror, man skal sige det. Christensen. Benjamin Vejle Christensen. Som siger, man kan få et eller andet, hvis man går herind og drejer på nogle skiver. Hvilke skiver mener han med det? Nå, det må være dem her. Og dem skal man dreje på en bestemt rækkefølge, skriver han. Skriver han højre, venstre, helt oppe og helt nede. Så kommer Agent Pile simpelthen frem. What? Men jeg står ikke, der er ikke noget her, der indikerer, at det er den, man skal trykke på, er der? Lad jeg bare blind. Det kan også være det. Skriver han, jeg skal ind til katten. Og gå noget med dens legetøj. Hvad er det for noget legetøj? Den der. Så kommer han sgu igen, Pile der. Okay. Gå ind til Midas og spille på en spilmaskine. Den der. Kan jeg blive ved indtil den spiller, eller hvad? Kommer han så igen? Kommer han sgu derover, den flot fyr? Her får man en banana badge. Ja, okay. Fair nok. Hvad er nu det her? Ja, okay. En lille guide. Igen, tak til Benjamin Vejle Christensen. Får man simpelthen sådan en fin en her. Som, ja, altså det er jo ikke det mest spændende i verden, men det er stadig noget, man kan få gratis. Et banana badge. Jeg ved ikke, om man så skal bruge den til noget senere. Det kan godt være. Nå, men tak til dig. Lad os komme videre. Med 3 skins for 3... Ja, ja. Du skulle købe pakken, og jeg havde købt de... jeg ville have de to der, to piger. Og så tænkte jeg, at jeg skulle lige få den brede dreng med gratis.
Big boy. Nej. Han er dobbelt større som min skjold, kan jeg sige. Yep. Så, mine minions. Go, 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 go. Fuck. Han er du. Wait. Bare for at holde den ikke i bund. Okay. Jamen, ja. Yeah. Spændende. No. Ja, yeah, der havde jeg ikke lige nogen match til at bygge dem af. Ja, der havde jeg ikke match til at bygge den væk, så jeg kunne bygge den af. Hvad er det her for nogle plakater? Oh. Dem her. Det, er noget, det symboliserer nok noget koncert. Jeg har fået en ude på. Og Mars Mellow 2. Ej, det var en af de bedre events faktisk. Også selvom det bare var der sange, men altså. Stadigvæk. Ja, det er det bedste event. Jeg tror jeg vil sige det der med monsteret og hvad var det bare? Og den der robot der. Yeah. Og som jeg så det sådan på min telefon. Så kvaliteten var ikke særlig god, men altså. Hvorfor så du? Fordi jeg var i sommerhus, og jeg havde ikke lige Fortnite på min bærbar. Brr. Så fandt jeg først ud af, da jeg sad der. Så, det var det telefonen. Top kvali. Wow, da. Holy shit, jeg blev delet der. Han har 1 HP, men jeg blev fuldstændig fucked. Ej. Det er det der plakater. En koncert. Det er lige. Ja, jeg tror det er noget koncert. For helvede da. Det var tæt på det der. Wait. Der er en mere. Okay, en helt øverst op på. Det er nok blevet rebootet i 2. Nej. Hensmand, lad mig være. Oh my god, yeah. Kæft, jeg er thick. Holy shit. Jeg vil lige, hvad hedder den i mål? En overarm bimse, hva? Han gjorde det grimt. Helt vildt. Jeg tænkte nok, de ville komme, så jeg skyndte mig. Kom ind. Skaldet. Prøv at den her, den virker med det her skin. Jeg tror aldrig nogensinde, der er nogen, der spotter mig. Jeg tror, du er større med Rainbow. Ej, jeg tror lige, det ramte det der. Vi spiffer sgu helt over. Nå, det er en for skjold også. Jeg ved ikke, hvad der sker. Nej, same. Der er Deadpool til gunner der. Og en minigun, okay. Okay, så lige fra jagt af dem der. Holy shit. I hver gang jeg prøvede at bygge op, så ville jeg bare nøkket ned og siden. Nej, jeg skal være ærlig, jeg greasede det med den helikopter der. Ramte du ham? Ramte du ham? Ja. Men jeg kan tænke ind. Han er godt sådan her, BG, jo. Han spliffede mig. Han spliffede mig. Lidt af alt, halv her. Jeg prøver at bruge nogle mats. Jeg går efter én ting, det er helt sikkert. Bruger hans mats? Nå. Han er cracked. Fuck! Okay, så er den kan jeg godt prøve. Han bruger medkit. Han sidder og bruger medkit lige hen. Så kommer han i zonen. Jeg går ud i zonen, så jeg får ikke min mat. Jeg har ikke mange mats, men altså. Og han løber ud i zonen. Hvad har du gang i, mate? Han tog en zonen der, hvis det er. Jeg havde ikke nogen sniper, så jeg var i chok kun. Nå, okay. Jeg har en gave til dig, Saki. Jeg kommer lige her, det er delivery simpelthen. Hvad så er det? Hun har fuld liv hende. Også to, der står smadret tønder herinde. Fuck, det var mange mats. Hvordan fanden har jeg fået dem? Hvem var ham der, jeg nakkede? Venstre. De havde meget liv.
Kan det ske, at der er tre gode kister der? Ja. Ja. Der var hen på de der sten, der var. Der var en, der fandt en en turnering, han spillede. Der kommer han bare forbi, så tre kister. Jeg fandt to derovre, hvis det er derovre ved Risky. Men tre, det er voldsomt. Der er en fører. Okay. Der tager helikopteren, tror jeg. Ja, han har. Oh my god, der står en man-controller andet, så bare giver mig tilbage til en, men det var godt. Oh fuck! I skal ikke pidekom! Okay! Yes! Au! Er der ikke for sjov? Smadrer trucken egentlig, hvis man smadrer det øverst. Forstår jeg, det gør den ikke vel? Næh. Og det gør den, okay. Det var godt, at jeg ikke testede det, inden I kom. Angreb! Jeg kaster nades dernede, så må vi... Døde begge to! Nå, så er det ingen grund til, at jeg kaster nades. Jeg holder en, jeg holder to, hvis det er. Nu holder vi to hver. Jeg yes. Føler, at jeg bliver mobbet hernede. Perfekt. Bukker din bitch, eller så også? Bukker. Ja, når man kaster. Prøv at bare tage den i midten. Men det var, fordi du holdt tre, eller hvad? Wow. Nå, du må da godt holde en mere, hvis det er. Hallo, 1 HP. Wait, Nate spiller også guld, hvis man er Emilias. Ja. Den fodboldspiller herinde. Han er en gamer. Og bryg for ham, mate. Han går længere ind. Han løber den af mig. Kom over der. Han er død. Hej. Wait, jeg var skudt bagfra. Okay, derfor er jeg blevet dinget. Jeg ved, jeg blev skudt bagfra, så jeg så dem ikke. Okay! Shotgun! Hvordan fanden dør han ikke noget før? Jamen, der er jo en ude på mig også. Men jeg har et par gamer nede på mig også, altså. Oh my god. Oi! Du er så close. Jeg har 5 flopper, så jeg er klar til en healer. Wait. Wait, for oh fucking hell, okay. Super. Jeg vil gerne have vores sport der. Jeg løber også en der. Okay, hallo, chill out. Du skyder de på hinanden. Au, oh my. Ja, han er på controller, ham der løber derop. Bare hvis nogen var i tvivl. Oh my god, han drager hurtigt rundt. Oh ja, det er hans ven også. Jamen, det er jo hyggeligt nok. Blå kiste. Med en guldskar. Ingen chill off, du vil sige. Nå, jeg skal sige, dør jeg nu? Skaldet nok. Ramte en 100. Open up. Hello. Vi skal også lige ned, den der kender, der skal være en død bjørn. En død bjørn. Prøv at gå med. Oh! Sigt. What the f***? Ja, det er maven, så de er kraldig med angrebet. Bimsen, nej! Jeg vil også gerne se den! Har Bimsen udlagt den eller ødelagt? Har du nu dræbt den? Har du nu dræbt den, der allerede er død i forvejen? Nej, jeg har dræbt Havnes. Åh, den her. Save the beers. Yes. Liberation. Får man lige 15.000 XP. Huh. Får du nogle RPG igen? Ja. Hvor er det henne af, drenge? Der er en Black Knight her. Han er nok. Han er nok. Han er der floppers. Udvalgskin, der er ikke noget skjold. Det er en lille drømmehold, det er fair nok. Kan vi nu om mig igen? Nå. Nå. Ja, vend mig om, hvad skal du tage i livet? Skal jeg tænde det bål, eller sådan, der er ikke andre, der får det? Skal jeg være sådan... Jeg er sådan kanter jeg. Der er ikke nogen, der får det bål, det. Jeg tror måske bare, der er en. Nej, der er en ven også. De har FPG og en heavy sniper. Og der er også en stor mand. Nede fra... Der er nogle mange. En er nede, der er cracked. 75.
En op på huset ramt 75. Nice. De har både en RPG og en MG. Og en heavy sniper har de også. Skalet. En nok. En er dernede og hvid. En der hopper ned med en RPG kun. Ja. Der er en mere RPG. Jeg ramte i 75. Men der er en. Hvor mange er det? Det er to RPG'er. Jeg har rigtig meget liv her, det skal jeg sige. Jeg prøver lige at launche op til jer. De launcher med, eller hvad? Ingen idé. Jeg har bare 2 HP, du med det, der var galt. Og 1 HP. Hvad fuck? Nej, jeg så ikke zonen kom. Jeg har 2 HP. Jeg kan kravle ind. Ah, okay. Det var måske lidt langt kast. What the hell, du er 1 HP, mate. Åh oh, nej, åh oh, nej, de vil bare gerne først. De vil bare gerne først. Jeg kan ikke komme op med det. Ej, det er også min egen skyld. Jeg har ikke lige set zonen dog. Jeg har kun 2 HP. Okay. Fuck, der er mange RPG'er og heavy sniper. Jeg kan ikke matche det der. Fint nok. Fint nok. Jeg kalder på dig, Bimse. Don't worry. En skaldet, en med nok. Bimse, han flækker. Hvordan? En med en drum gun. Ham med drum gun er en med nu. Vent, nå... Jeg troede, det var Saki, der skulle ud der. Jeg troede, det var Saki! Oh my god. Han sidder racer, han sidder racer. Racer, racer. Ja, jeg sidder lige fanget 3 her. Nå, hvis det er nok. Ja. Oh, så bare på matcher ham der, om det fik jeg ikke. Har han ingenting? Ej. Nej. Det er selvfølgelig ikke noget. Nå, jeg går igen. Løb.